Vi er simpelthen rundet 5.000 subs på YouTube. Vi skal simpelthen spise 500 gram bacon, og det skal over stege nu her. Så er sammen ude i min køkken her, og det her det er en pande, vi skal starte med. Så lækker. Og så har vi simpelthen noget bacon her. Så 500 gram bacon lige ned i maven til mig. Jeg tror ikke, jeg kan spise det hele, så vi skal simpelthen i gang her. Og så når jeg spiser det selvfølgelig også, og det så det er bare med at komme i gang med at lave det. Sådan her, så er vi sådan her for nu. Vi skal så har vi flyttet den første over. Og der er 100 gram i hver bacon her. 300 gram bacon nu. 500 gram bacon. Og 500 gram bacon. Så har vi klippet alle over her nu. Og så skal vi simpelthen klippe over. Nu skal jeg klippe mine fingre over og lidt også. Sådan der. Så er der bacon til mig her. Og datoen er god. Første stykke bacon her. Her er anden bacon her. 200 gram bacon. Så klipper vi den tredje over her. Der er 300 gram bacon her. Ups. Nu har jeg forfældet fingre. 400 gram bacon. Upsi. 500 gram bacon. Bum. Så er der 500 gram bacon lige her. Og selvfølgelig skal man ikke selv gøre det, når man laver sådan noget her. Når man skal ikke selv gå ud og købe 500 gram bacon. Og så laver det derhjemme selv, det skal man selvfølgelig ikke. Det er bare noget, jeg gør det for sjov skyld og hygger mig. Og prøver simpelthen at spise det hele. Men det kan jeg nok ikke. Og men det er fandme kedeligt at vente alle sammen. Det er det godt nok. Det er kedeligt at vente. Den er så meget færdig det her. Så lige lidt basilli til at starte med. Bare lige fordi at jeg kan lidt. Bare lige for at få det lidt varme. Lidt basilli her. Kan godt nu, tror jeg. Og den her. Kan lidt lang tid om i starten her med at strege de her bacon her med. Så kommer det til at gå hurtigere senere hen. Jo varmere panden er og sådan noget. Så jo hurtigt går det. Og noget stajol her selvfølgelig. Så er det i gang med bacon her. Bacon nummer 1. Skal lige have lidt mere, tror jeg. Lidt mere fedt stof her. Bacon nummer 2. Bacon nummer 3. Og det var nummer 4. Så er der bacon. Der er første bacon i gang her. Så er det lækkert. Bacon. Så er der 3 stykker af dem her tilbage nu. Det er faktisk ikke taget så lang tid alligevel. Kan de vise det her? Altså sammen, vi skal simpelthen prøve at spise 500 gram bacon. Det er råd til at gøre derhjemme. Det er bare noget, jeg vil gøre nu her, så let's go, man. Vi skal spise 500 gram bacon. Woo! Selvom vi gør det, jeg tror ikke det. Prøver. Og selvfølgelig skal vi have noget pips mag til. Jeg er så lidt spændt på, om jeg kan spise det. Det hele. Det er ikke brugt sår. Første bid. Ja, det er godt. Jeg kommer til at se lang tid. Hold op. Færdig. Let's go, man. Pepsi Max, jo. Den er min tredje nu, tror jeg. Jeg kan ikke huske, hvad jeg tæller. Jeg tæller ikke. Bacon. Jeg har lavet lidt dårligt nu, man. Prøv at have nummer 4, tror jeg. Jeg bruger den her. Bare sprød i dem. Bacon. Det er ligesom bare et chips, bare bacon. Og kæft, det er godt. Kan jeg gerne spise salg lidt, tror jeg. Bacon. Det vil jeg kaste op til sidst. Og så lige noget Pepsi Max. Bacon. Vi har spist så meget nu. Jeg får hele tiden fedtet fingre med at røre det der bacon der. Færdig. Med det. Gå det ud alle sammen med bacon. Det var lige bøvser. Det med, at jeg kan stoppe i stedet for bøvser. Bacon. Så er det sidste her. Det bider her. Klar. Fuck, det var meget lige nu, mand. Bacon. Bacon. Jeg har bare lyst til bacon nu, mand. Bacon. Kæft, hvor der meget. Jeg klarer det, mand. Ikke engang i bunden endnu. Bacon mere. Jeg har lyst til bacon endnu. Er det noget?
Mm, sidste bid her. Mm. Mm. Hvad hedder det nu? Uh, er der? Jeg er helt med. Snart. Det smager så godt. Mm. Oh, vi gik op. Vi gik op endnu. Det er godt med bacon, man. Hvad er vi her til? Men jeg synes ikke, man kommer langt ned, men til tærken. Men... Bacon. Kom bare langt ned i maven nu. Kom bare hårdt lige nu. Ind med bacon. Nu begynder at fedtet bare at sidde fast her på tallerkenen. Skål nu. Bacon. Mere bacon. Færdig. Hvad er det? Hold kæft, mand. Jeg har aldrig haft det så dårligt. Bare hver en bid, jeg tager nu. Det er... Jeg kan mærke det i min mørre, det... Du ved da sådan her, kan mærke det lidt. Det er også meget bacon, og 500 gram, men altså... Men... Ja. Jeg tror ikke, jeg kan spise 500 gram, det tror jeg ikke, jeg kan. Men vi prøver også, hvor jeg kan mere. Mere bacon. Hold kæft, mørre. Hvad er det hvide der, man? Efter mig. Fedt lige her. Inden at pisse Max her. Jeg glæder, det var også et fedt nu, mand. Nu begynder vi at læse på det. Nå, helt fedt her. Får jeg det klart, mand. Hold kæft, mand. Hvor det kan mærkes. En med bacon. Okay. Hvad elsker bacon, mand. Jeg synes bare, at min mave den vokser lige smule. Bare spise det her, mand. Hvor er jeg? Bacon. Nu er det færdigt. Nej, jeg kan ikke spise det, mand. Lægte jeg to på. Kæft, det er klart. Hvad er det samme? Jeg kan desværre ikke spise alle bacon her. Og det var heller ikke meningen, at jeg skulle gøre det, men bare sådan for en hyggelig video. Og prøve det, som jeg kunne. Men det kunne jeg ikke. Jeg vil bare sige 2000 tak for 5000 subs på YouTube. Så det er stor pris for. Ja, glæder jeg til andre spiser videoer. Jeg begynder at lave videoer småt igen. Tusind tak for 5000 subs på YouTube. Man skal selvfølgelig ikke gøre det her derhjemme selv og det hele. Så tak for det med. Vi ses i næste video. Bacon!